Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til endnu en video her på kanalen. Vi skal altså tage hul på noget, faktisk noget helt nyt kan man sige i år i FIFA. Vi skal altså i gang med det, der hedder Division Rivals. Eller vi skal ikke i gang med Division Rivals, men vi skal i gang med det man får for at spille Division Rivals, som altså er gratis packs. Eller gratis og gratis packs, altså man skal jo selvfølgelig spille for at få dem, men man kan åbne dem uden at ligesom købe dem. You know what I mean. Og det er altså sådan, jeg har spillet det, jeg har næsten ikke spillet det. I kan se, min record er ikke ligefrem mega god, fordi jeg har sgu bare eksperimenteret lidt med det hold og så videre. Jeg har ikke gået sindssygt meget op i det. Det var sådan, jeg kom i 5. division, og jeg spillede de der 5 placement-kampe, hvor jeg kom i 5. division. Og så spillede jeg lige nogle kampe til, og så tror jeg sådan, jeg vandt en og tabte 2, eller sådan noget i den stil. Så det var ikke ligefrem sådan mega fantastisk, men oh well. Som I kan se, så mit færdighedsniveau er også under det 1200 man faktisk skal have for at komme i være i 5. division, så rykker højst sandsynligt ned i 6. hvis jeg ikke lige får styr på det i hvert fald. Jeg har ikke spillet det siden overhovedet. Men det er sådan, man kan få nogle packs for det så. Normalt så skal man selvfølgelig ind selv at vælge, hvad for nogle præmier du vil have. Det kom jeg til at gøre, fordi jeg var lige inde på webappen og tænker, åh, det så fedt ud, jeg vil lige hurtigt kigge. Og så valgte jeg det bare og tænker, åh, fuck, jeg burde måske vente til at kunne optage det i en video. Sådan er det. Det var altså sådan, jeg kunne vælge mellem en megapakke og 2 af de her premium jumbo guldpakker. Og så de, altså, tror jeg, jeg kunne få sådan 65 full champions point. Og så ville de være tradable, de pakker. Eller jeg kunne vælge 4 premium jumbo guldpakker og 2 megapakker. Basically lige så godt, som det jeg kunne få i den anden. Og så selvfølgelig stadig 65. Eller så er jeg lige så godt, altså dobbelt så godt. Det er basically dobbelt så godt, det jeg kunne få her. Som det jeg kunne få i den anden, jeg valgte. Og så selvfølgelig stadig 65 full champions point. Problemet er så bare her, at de er untradable, så hvis jeg får noget godt, too bad, jeg kan ikke sælge det. Og så den sidste, det var, at jeg kunne få 65 full champions point og 32.000 coins, så man kunne egentlig bare garantere de coins, i stedet for at man skulle håbe på, at man har fundet godt i pakkerne. Grunden til, at jeg valgte dem her, det er i stedet for, fordi så har jeg for det første lidt mere til at åbne i en video, så jeg kan åbne lidt flere af packsene. Til en video, i stedet for at det bare var sådan 3 packs, og så er vi videre. Altså her er der trods alt 6 packs, det er faktisk rimelig meget. Og det er 6 rimelig store packs alle sammen. Plus, hvad hedder det? Altså, det går nok, at de er untradable, fordi så kan jeg sgu lave nogle af de der SBC'er, fordi jeg har kun lavet de der start SBC'er. Alle starterne, hvad kan jeg sige, de basale SBC'er. Jeg har ikke lavet de avancerede endnu. Og det kan man jo passende gøre med alle de her untradable spillere, man får her. Ikke fordi jeg skal prøve at trække videoen over 10 minutter eller noget som helst, fordi det kommer jeg slet ikke til at gå op i. Fordi jeg synes, det er lidt mærkeligt, når man laver de her rewards, at folk så prøver at få videoen over 10 minutter. Ikke fordi jeg skal lave nogle shots til folk eller noget, men det er ikke noget, jeg går op i. Men jeg vil bare gerne lige vise jer mit hold, fordi jeg ved, at jeg nok får kommentarer om det. Det er et meget, meget standard hold. I kan også bare se, de har bare stået ude kontrakter i mega lang tid og mega lav fitness, fordi det er så lang tid siden, jeg har spillet allerede. Eller ikke, altså lang tid siden, altså det er 2 dage, men altså, you know. Hvad hedder det? Så ja, altså jeg har Pellen på mål her, ganske fin spiller, Karstorp. Det eneste der er gode ved ham, det er bare, at han er pisse hurtig. Det er Mario, en god fysisk stærk spiller, og det er Juan Jesus også, plus han er hurtig. Så han er rigtig, rigtig god, Jesus. Dalbert igen, pace, that's all. El Shaarawy har jeg faktisk været virkelig, virkelig glad for. Han er okay hurtig, kan i hvert fald rigtig godt drible, og han har 5 stjerner skills, altså det er jo perfekt. Det eneste problem med ham, det er bare de 2 stjerner svage fod, jeg kan ikke lave indlæg med ham, fordi han er sjov nok ud på venstrekanten, så jeg kan ikke smide den over hans venstre ben. Jeg skal trække over til hans højre ben hele tiden, og det gør det bare så nemt at læse det, han gør. Eller det, jeg gør med ham, hver gang jeg styrer ham. Plus, han er overhovedet ikke særlig stærk, så han bliver skubbet af bolden sådan der. Altså, hvis nogen kommer ind til ham. Nsonsi har jeg på, hvad hedder det, midten sammen med Kessi, og de 2 spillere er fuldstændig vanvittige. Altså, Nsonsi er bare så stærk, og så, hvad hedder det sådan, altså, han fylder meget på banen. Det er rigtig, rigtig, ligesom Bakayoko sidste år. Altså ligegyldigt, hvornår modstanderen prøver at angribe, så står han sådan set bare lige til at være klar til at tage fat i bolden. Og der er det Kessi, han komplimenterer ham sindssygt godt, fordi Kessi er selv pisse stærk. Jeg kan også bare se, han har 88 fysik. Plus Kessi faktisk også har gode stats andre steder, hvor man kan sige, at en sådan set kun er fokuseret på det defensive. Lidt dribling, lidt aflevering, men ikke ligefrem det bedste. Hvor Kessi han, eller hvorfor kalder jeg ham Kessi? Kessi. Jeg håber det samme udtaler det i hvert fald. Han har trods alt lidt mere i, hvad hedder det, dribling og pace, meget mere pace. Skud også lidt mindre i afleveringen, men det er sådan set okay. Men altså hans sådan offensiv stat som dribling, skud, hurtighed er meget bedre end sådan set, og det er det han vinder på trods alt. Så har jeg Rigon ud på kanten, stille og roligt spiller, der er ikke så meget over ham. 5 stjerner svag fod, 4 stjerner skills. Han er okay. Der er ikke så meget mere at sige til det. Så har jeg så også Papu Gomez.
eller Alejandro Gomez, som nogen måske også ville kende ham, på offensiv midt der. Jeg har ikke været så tilfreds med ham, fordi han er simpel. Det kan godt være, han er hurtig, og han er god til at drible, men han har bare ikke nogen fysik, og jeg har bare oplevet, i hvert fald indtil videre i FIFA 19, at fysik er sindssygt vigtigt. Og det er derfor, at jeg har været mere tilfreds med en som ham her, Lautaro Martinez. Fordi det kan godt være, at han ikke er mega hurtig, ligesom Gomez, men han har meget mere fysik. På at force, altså prøv bare lige at sammenligne der. Altså, der er helt 24 fysik i forskel på de to spillere. Rimelig hæftigt. Og det gør altså bare, at det kan godt være, at Martinez ikke kan løbe for så mange spillere, men han kan skubbe dem væk, han kan holde dem væk, og så videre. Plus han er selvfølgelig 80 og skød, 80 og svag fod, og det er jo perfekt på en angriber, kan man sige. Men anyways, det var altså mit hold til jer, der var interesseret i at se det, og nok højst sandsynligt ville have spurgt om det. There you have it. Der kommer højst sandsynligt til, at blive lavet rigtig mange ændringer, inden jeg overhovedet har lagt den her video op. Anyways, lad os hoppe ind til pakkerne. Igen, det er ikke fordi, jeg skal sidde og snakke mega meget, og det kommer heller ikke til at gøre fremover her. Måske kommer jeg stadig til at vise nogle, sådan det hold, jeg har brugt til at spille Division Rivals, men jeg kommer overhovedet ikke, trust me, til at sidde og gå i detaljer med spillerne fremover, fordi det er bare spild af tid for mig, og det spilder tid for jer. Længere er den ikke. Så lad os i hvert fald bare hoppe ind i pakkerne med det samme. Den første her, Premium Jumbo Guld pakke. Lad os se, hvad det bliver til. Kan vi måske få et board til at starte med? Det bliver et board, okay. Stille roligt, Portugal. CDM, det ligner en, ja, det ligner, hvad det nu han hedder. William Carvalho. Altså, han er god, og han er højt rated, hvilket faktisk er virkelig positivt. Men udover det, altså, han er jo ikke ligefrem sådan den vildeste. Det er klart, når man siger Portugal, så er der en spiller, man har i tankerne. Det er selvfølgelig Ronaldo. Ellers, ja, mod søndag. Og han har mistet sine skills. Oh well. Så ja, altså, oh well. Altså, vi kan lige så godt, det hele er untradeable, så jeg ved ikke rigtig, hvad vi gør med ham her. Lad os bare, altså, I mean, ingen grund til at give ham i klubben alligevel. Lige så bare kvise ham for 0 coins, hvis det er. Resten sender vi herned, og Dini sender vi også derned. Og så gemmer vi resten i klubben, hopper videre til næste pack. Og den kommer ned her. Så skal vi have endnu et board. Ikke noget board den her gang. Det ligner, oh. Damn. En dårlig pack. Well, that was shit. Og ham her, han ligner en rigtig ubehagelig fyr. Bare sådan. Oh well, jamen vi kan lige så godt bare gemme ham altså. Whatever. Er der ellers andet, vi sådan ikke rigtig har lyst til at gemme? Ja, ja, ja. Det her er mine trøjer, nuværende trøjer, og de er fucking fede, skal jeg lige sige. Oh well. Videre til næste pack. Lad os switch it up. Jeg tror, vi laver en megapakke nu. Så laver vi de to sidste premium guldpakker, og så laver vi den sidste megapakke igen. Så lad os gøre det på den måde i hvert fald. Lad os prøve lige at lige blande det en lille smule i hvert fald. Lad os se, hvad det bliver til. Come med EA. Vi får et board. Rigtig positivt. Tyskland. CM. Juventus. Okay. Khedira. Okay. Ikke dårligt. Wow. Igen. Jeg tror faktisk, han går for noget, hvilket sådan er det værste, fordi jeg kan jo ikke rigtig sælge ham. Skal jeg lige det se? Jeg prøver lige at finde Footbin frem her. Footbin, fordi jeg kan ikke rigtig, kan jeg samle en pris? Nej, jeg kan ikke samle en pris, når han, jo, det kan jeg sgu egentlig godt. Det kan jeg sgu godt, selvom han er untradeable. Okay. Nå, okay, han går faktisk ikke så meget, som jeg havde forventet. 7k, er der ikke engang nogen, der køber ham? Så måske 6k, ja, der er budt 5,7k her. Okay, jeg troede, han var mindst 20k eller sådan noget. Nå, okay, men det er fint nok så, men igen, han er rigtig god at have, fordi de der SPC, hvor du skal bruge rigtig meget rating til for at klare, er faktisk, altså der er det faktisk virkelig fedt at have en, som ham man lige sådan, du ved, kan smide ind på den, fordi jeg kommer nok ikke rigtig til at bruge ham på noget hold. Det kan være, at jeg laver et CA-hold på tid. Jeg har sgu da et CA-hold. Nå, jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge ham på det hold, dog, men vi får at se. United tror jeg, de skal selvfølgelig bare kviksættes, det skulle de alligevel, men jokes. Og så hopper vi altså også videre til den næste pack. 2 ud af 3 boards indtil videre. Kan vi fortsætte den okay fornuftige stime? Lad os se, hvad det bliver til. Ikke nogen boards. Argentinsk offensiv midt, og det ligner en spiller, jeg aldrig har. Okay, jeg har så hørt om Gaetan før. Wow, okay. Jeg ved ikke, han spillede i den klub. Hvad er der sket med ham? Okay, I guess. Altså, det gjorde det jo heller ikke. Jeg skulle sige, I guess, at Atletico Madrid ikke rigtig virkede for ham, men det vidste vi jo alle sammen godt, det ikke rigtig gjorde. Det var stort, at han var skiftet væk fra, hvad han har spillet for, Benfica, mener det var, til Atletico Madrid. Og ja, han fik aldrig rigtig spillet sig på førsteholdet der, hvilket er ret ærgerligt, men ja, sådan er det. Så nu spiller han i Kina i stedet for at tjene fucking kassen. Vi fik også lige, vi fik faktisk Selhurst Park.
shit stadion. Og så fik vi, hvad hedder det, Atletico Madrids nye stadion. Det kunne faktisk være lidt sjovt at prøve at bruge det, men ja, yeah, whatever. To pakker tilbage. Premium og guldpakke. Let's get it. Eller let's get it, som man ville sige, hvis man var lille kid. Okay. Næste. Wow, okay. Okay. Well, that was shit. Det var faktisk utrolig shit. Ikke en eneste rare spiller. Det er første gang, vi ikke har fået en rare spiller i et pack her. Nå. Jamen, oh well. Vi gemmer selvfølgelig stadig ting i klubben. Kvicksælger det her for 0 coins, og så har vi en pack tilbage. Endnu en mega pakke. Lad os da holde på den. Kom så med i EA. Lige sidste pack. Lige giver os bare et eller andet decent. Please. Bliver det bort? Det bliver bort. Så langt så godt. Det bliver... Oh, okay. Det blev shit. Ja. Okay. Når det er bort, og det første, du ser på bordet, er Montenegro, så ved du, det er en shit pack. Jeg tror faktisk, Savic næsten er det bedste, du kan pack for Montenegro. Fordi... Hvem har man ellers? Du har Jovetic, men jeg tror ikke engang, han er særlig god længere. Og så har du, jeg ved, der er en eller anden til, jeg mangler. Mener jeg, der er, men altså... Come on. Okay, vi får Joaquin Pavon Nani. Oh, han er stadig 5-stjernet. Oh, han har. Og meanwhile får jeg lige en besked om, at fucking Fortnite er installeret på min PlayStation. Det... Ja, sådan er det, når min lillebror bruger min PlayStation. Det er sådan... Mash, må jeg godt spille FIFA på din PlayStation? Det må du gerne. Kommer hjem 2 timer senere. Mash, jeg har installeret Fortnite på din PlayStation. Oh well. Væk med ham der. Og... væk med den der. Gæld, det er i hvert fald en mega pakke, der er så fucking mange spillere og ting og sager i. Oh well. Resten gemmer vi i klubben. Kviksvælger det her. Og således er vi altså done med den pack-opening. Så ja, det var altså det for den her video her. Jeg håber, I virkelig alle sammen er nyt at se med. Jeg vil gerne vide sådan... Kunne I tænke jer at se mere af det her foot... eller hvad hedder det, Division Rivals Rewards på kanalen, fordi man kan jo sige, det er okay gode rewards, man får for ikke engang at spille særlig meget, altså, I så hvor lidt jeg har spillet, sådan literally spillet selvfølgelig 5 placement kampe, men udover det spillede jeg, hvad, 3 kampe eller sådan noget, i løbet af sæsonen, og så fik jeg den her, altså det er rimelig, det er faktisk rimelig decent, så hvis der var noget, jeg gik mere op i, kunne jeg sikkert sagtens skaffe endnu federe præmier, så hvis I har lyst til at se mere af det på kanalen, så lad mig endelig høre noget i kommentaren, fordi så vil jeg virkelig gerne prøve at gøre noget ud af det her Division Rivals. Udover det, så vil jeg også gerne sige en tusind tak fordi at I smed alle sammen. Hvis I nyder videoen, så skal I selvfølgelig gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.